Så kort kan det blive. Det kan blive max det, der allerede er farvet. Max. Så går der en uge eller to, så vokser det ud igen. Fordi det er 2 centimeter, det drejer sig om. 55 лир. Prøv lige at... 84. Lad os lade os fokusere. Lad os tænke Det er fordi, jeg har prøvet at forklare det samme lige siden vi gik derfra. det tror jeg, han har. Jo, han siger, han forstår det, men han stiller spørgsmål. Так. 449.